Okay, så jeg spurgte jer om, hvilken trick jeg skulle lave til min trick challenge i dag. Og vinder af den konkurrence var Simon Jones. Han spurgte mig, om jeg ville lave en fake frontside kickflip. Så det vil jeg gøre. Første forsøg er altid noget lort, ja. Husk at subscribe og smid et like, hvis I vil se flere af de her videoer.